hedder Camilla Holz, og jeg går på Roskilde Gymnasie. Derud snakkede vi også om at åbne op for kino, hvor at der dermed kunne være et hus, enten med nogle værksteder, eller nogle mødelokaler, eller som et brugerstyret sted, hvor man kunne male, eller hvad unge nu havde lyst til, så kunne de bruge det som et fristed. De ting, jeg allermest godt kan lide, det er nogle fællesskaber med f.eks. andre skoler eller et eller andet. Andre gymnasier, hvad det nu må være, så man får et stort fællesskab et eller andet sted. Ligesom sidste skoledag, hvor de Roskilde Kommune holder noget for alle skoler. Hej, jeg hedder Signe. Jeg går på Margretheskolen, og jeg kan rigtig godt lide at være sammen med mine venner. Jeg hedder Jens, og jeg elsker at arbejde i en kommune, der tager unge alvorligt. Mit navn er Andreas Petersen, og jeg har været i en meget spændende gruppe i dag. Vi snakker rigtig meget om en transportabel scene, som vi kan bruge til at lave forskellige events. Alt fra silence party, hvor det handler om at tage høretelefoner på, og så er der simpelthen stille. Man kan lave koncerter i Folkeparken, som alligevel har besøgt af rigtig mange mennesker. Jeg hedder Thomas, og jeg kom fra Ungekongressen. Vi blev enige om, at hvis unge skal have nogen indflydelse her i kommunen, eller nogen andre steder, så er det vigtigt, at man får en oplysningsportal. For ved oplysning, så får folk også lyst til at deltage noget mere, og så kan de også få indflydelse. Hvis vi ikke ved, hvad der foregår, så er der heller ikke noget at gøre. Mit navn er Janis. Vi kom frem til ideen om at starte en hjemmeside, Unge i Roskilde, som ligesom skal fungere som et netværk for unge, hvor at man kan formidle arrangementer. Man ønsker det her fællesskab, og man ønsker sådan samle kommunen, om kan man sige, i et fælles netværk, hvor at man er interesseret i hinandens meninger og holdninger. Jeg hedder Anders. Vi snakkede om, hvordan man skal få en masse af alt det, vi har snakket om, ud til andre folk, og hvordan man skal connecte folk på tværs af ja, både byer og skoler. Jeg hedder Mathilde Køhler, og vi snakkede meget om, at der skulle både være noget, som er normalt, nogle aktiviteter, der er normale, som caféer og spillesteder og sådan noget, men det kunne også være fedt, hvis der var nogle ting, der var lidt anderledes, så Roskilde kom til at skille sig ud som by. Og der snakkede vi om, at man kunne lave en bazar i Roskilde, og det kunne meget passende være ude i en af de haller ude på musikerengrunden. Der er rigtig meget plads, og så kunne det være indendørs. Og det kunne være rigtig fedt, hvis der var sådan nogle små boder med alle mulige etniciteter og alle mulige forskellige slags præg og nogle madsteder og sådan noget, sådan så at man ja, kunne komme ind i en helt anden lille verden. Jeg synes, det bedste ved den her dag, det har været for det første, at det her initiativ er blevet taget i det hele taget, og at kommunerne har rakt en hånd ud til de unge for at udvikle noget politik og lave nogle aktiviteter på det område, der vedkommer dem. Og det er blevet taget så godt imod her. Jeg synes, der har været et rigtig, rigtig fedt engagement, og der har været meget kreativitet og nogle virkelig gode idéer, som jeg virkelig håber, der vil blive arbejdet videre på. Jeg synes, det har været rart med en fremstrakt hånd fra kommunen, hvor man har kunne lufte nogle idéer under meget løse og hyggelige forhold. Jeg synes, at det er rigtig fedt, at byrådsmedlemmerne selv tropper op, at det ikke er os og dem, at vi alle sammen bare er en fælles gruppe her, og har vores alle sammen holdninger om, hvordan Roskilde kan blive den fedeste ungdomsby. En af de ting, jeg har fået mest ud af, det er al den ekstra information, jeg har fået ved at være her i dag. Jeg synes, det har været rigtig spændende i dag. Jeg har været en meget spændende gruppe i dag. Jeg synes jeg faktisk, jeg har fået mange ting ud af dagen. Jeg har fundet ud af, at jeg ikke er den eneste unge, der keder mig i Roskilde by. Og det virker som om, der rent faktisk er rigtig mange, der vil være med til at tage initiativ til at lave flere sjove aktiviteter for unge mennesker. Jeg synes, det er rigtig fedt, der har været rigtig unge mennesker, altså folk helt ned til 7. klasse. Jeg synes også, det er interessant ideen om, at man får fremhævet, hvor meget man som borger og som ung kan være med til at gøre en stor forskel, og man ikke bare sidder og venter på, at kommunen gør noget. Der mangler ofte penge til nogle af de her projekter her, som vi også fik besked på, hvordan vi kunne søge til. Og det synes jeg også har været fantastisk spændende i dag. Jeg tror, det er meget vigtigt, at man lytter til de unge, når det nu er os, det handler om.